Hej YouTube. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man installerer modden, der hedder Moreblocks til opdateringen 1.2.5. Først du gør, er at du går ned i start og skriver %app data %. Kommer der en mappe, som hedder roman. Så der er en hel masse mapper her. Du går ind i den øverste, som hedder .minecraft. Det burde i hvert fald være den øverste. Og så ind i den mappe, der hedder bin, og ind i den, der hedder Minecraft. Den åbner du så med WinRAR. Hvis du ikke har WinRAR, så har jeg et link i description til den. Krydser bare det der. Så nu har jeg så det installeret, men jeg vil prøve at guide jer igennem alligevel. Der vil ligge en map her et sted, som hedder Meta Inf. Og den vil ligge her et sted. Den skal I bare slette, fordi den vil kun crash i Minecraft, når den ligger med ting. Ja, først ting du skal bruge, det er modloader. Har et link til den i description. Sådan her, markerer det hele, undtagen den øverste, og så smider det hele herover. Næste du skal bruge, det er Minecraft Forge. Har også et link i description til den. Markerer det hele, undtagen den øverste, og smider det hele derover. Jeg gør det bare ikke lige nu, fordi jeg har det installeret. Igen, så åbner du så modden. Jeg har også et link i description, den Moreblocks V2 1.2.5. Markerer det hele, undtagen den øverste. Ja, og så smider du det derover. Og så køber Minecraft. Okay, nu er vi så herinde. Du skal forresten også bruge modden, der hedder Too Many Items. Jeg har også en tutorial, hvor jeg viser, hvordan man installerer det. Se her på siderne, der er der en masse nye blocks. Alle dem har jeg stillet op her. Så ja, vi starter bare på bunden af Obsidian, nye blocks. Jeg mener det er glowstone. Ja, det er glowstone. Glowstone blocks, en ny format skin. Noget nyt bricks, noget nyt cobblestone, mere stone, en masse nye stone. Den der ser meget spændende ud. Mere stone, sandstone, dem her. Sådan nogle søjler. Dem viser jeg lige, hvordan man bruger. Eller det er nok ikke, det er lidt basic, fordi her er den sådan midtertingen, og så er der bunden, og så er der det øverste. Og det man egentlig gør, det er bare, at du sætter dem oven på hinanden. Ligegyldigt hvordan du vender og drejer det, så bliver det ikke sat på andre måder. Du kan selvfølgelig lave dem, som du har lyst til. Du kan også bare lave det som pæle, hvad du har lyst til. Ja, sådan er det. Ja, sådan, der er også nogle pæle med sandstone, så der er helt ny sandstone, og sådan creeperstone. Redstone blocks, og så er der diamond blocks, nogle gold og iron, redstone block mere. Noget træ, det må være noget clay-agtigt noget, tror jeg, det der. Træ, mere træ, glowstone slab, obsidian, en masse stone slab, igen stone, sandstone og redstone slab, lapis slab, det er lidt iron slab. Ja, det er der. Ja, de der iron slabsne, og så er der stone, sandstone, cobblestone, brick slab, iron igen, ja. Så er der det igen, iron, gold, diamond og træ og noget sandstone. Så er der glowstone igen, så er der overslabs med det hele igen. Ja, vi så obsidian og træ og sandstone og cobblestone og alt det der. Så er der nogle lidt specielle nogen heroppe. Du kan se, dem har jeg lavet sådan
nogle med her, hvor det er, at hvor det er sådan en firkant, som drejer alle veje. En, der drejer den ene led, og en, der drejer den anden led. Og dem kan man lave nogle meget sjove nogle. Der er lavet sådan 2 her. Så ser meget, at man kan. Ja, så er der glowstone. Nej, det er ikke glowstone, det er sådan en anden form af slukket glowstone, tror jeg. Så denne her, den ved jeg ikke helt, hvad jeg for en meat block kød. Jeg ved ikke, hvad der sker med den. Her er der nogle helt sjove, specielle nogle. Sådan nogle, det er så et hjørne, det her, og så den kan du også vende på den anden led. Her er der også sådan en top. Og der har jeg et eksempel på herovre. Men der er så også nogle andre slags, der er med guld og de nye slags, og sådan noget stående. For eksempel det her, hvor du kan lave sådan noget bar med det. For eksempel får det sådan noget her. Ja, så den placerer jeg bare ved at, det er så et hjørne. Og så bare det. Og så har du sådan en hel type, man kan. Ja. Og så de der pæle der, dem kan man lave på den her måde. Det er bare sådan en hurtig lille. Ja, det er ligesom det man kan. Så der er alle de her, du kan jo kun fantasi til at grænse, når du laver sådan noget her. Så du kan lave lyst til at have fyldehat. Og nej, endelig spørger creeper, men de eksploderer ikke. Eksploderer ikke ligegyldigt. Det er så hvis du sætter TNT under eller et eller andet. Men ellers, tak fordi I kiggede med, og tjek nogle af mine andre tutorials ud, der viser for eksempel husk at få installeret til mine items, eller så kan I lige så godt. Eller en anden, I kan også items mod, det er der også en der hedder, men to mere items, det er en rigtig god mod. Der er også det her med, i stedet hvor du skal til at tage dem over her, så tryk. Men ja, det var egentlig det jeg havde for i dag, men tak fordi I kiggede med, og så vi ses.